Vi står over for et år, hvor vi skal have nye vandplaner, som vi vel har været, skal vi sige, spændte, bekymrede, bange for i nogle år, hvor det ender henne. Vi har en implementering af EU-reformen, den nye CAP, vi skal have styr på i løbet af i år. Og så har vi hele klimadagsordenen, hvor regeringen jo har gået og skubbet det her foran sig nu i snart 2 år. Og nu ved vi godt, at nu er det nok ved at være landbruget, man skal have kigget på. Og alle de her ting, dem tror jeg jo, man kobler lidt sammen og tager en stor snak om her i 2021.